Velkommen til alle sammen, endnu en episode af Bomoff-projektet, episode 5. Og i sidste episode var jeg fuldstændig vendepunkt for os, må jeg godt nok sige. Og det kan I også se på form, og det kan I se på ligatabellen. De sidste fire kampe, det lød altså på sejr. Og det håber jeg kan fortsætte igen. Vi starter episoden ud med at ligge nummer 3 i ligaen, hvilket er fuldstændig sindssygt. Og så er der mange af jer, der har spurgt, om vi godt kunne få live ligatabellen op, mens vi spiller kampene. Og det har jeg selvfølgelig lyttet på, så det skal jeg nok få rettet, når vi kommer ind til første kamp. Men i den her episode, der står den altså på Birmingham på udebane til at starte med. Reading på hjemmebane. Så har vi Nottingham Forest på hjemmebane. Og så slutter vi altså af mod Rotherham, tror jeg det udtales, til allersidst på udebane. Så bliver det spændende. Vi er faktisk allerede klar med den første kamp, som er mod Birmingham, som sagt, som vi selvfølgelig er blevet kaldt favoritter i. Og vi stiller os op følgende med Beckwith mål, Smith, Cook, Mepham, Kelly nede i forsvaret, Lerma, Cook på midtbanen, Brooks og Danjuma. Det er nok de to kanter, vi har mest konkurrence ved lige nu, fordi jeg er lidt i tvivl om sådan, hvornår sådan som Jacob Murphy skal spille i stedet for Danjuma. Men Danjuma, han har altså 7 assist eller sådan noget i 6 kampe, så jeg kan ikke udskifte ham lige nu. Og Brooks, en af vores unge talenter, ham skal fortsætte med at udvikle. Og så har vi Long og Solanke selvfølgelig op i angrebet. Så super stærkt hold. Jeg tænker faktisk, vi sidder dem til positivt til at starte med. Og ved du, presintensitet kan vi også godt sætte det op fra starten. Ellers er ikke så meget at sige. Lad os springe ud i den første kamp i den her episode. Jeg forventer, at I fortsætter vores gode stime og vinder den her kamp. Det tror jeg, det er meget godt at sige. Og så lige sige til dem alle sammen, at vi selvfølgelig tror på dem som altid, så er der nogen, der lige kan blive lidt ekstra motiveret. Jeg har ikke lige fået sat, som jeg havde håbet på, modstanderinstruktion. Så det går jeg bare lige ind og gør med det samme. Kommer altså første highlight i kampen efter 30 minutter først, og der er altså Birmingham på bolden, der lægger en lang bold op, og Beckwith får den taget første omgang, og de misser heldigvis. Vi har kun bare været det bedste hold i den her kamp. Vi skal til at steppe op nu. Drengene skal til at steppe op. Og det håber jeg da også godt, de er klar over. Men det ligner, vi går til pause med 0-0'er, umiddelbart. Og det gør vi altså også. Ikke en tilfredsstillende halvleg overhovedet. Jeg har rettet lidt op på det, som I kan se op i toppen. Men vi møder en af bundholdene. Vi skal gøre det bedre derude. Vi hænderne samlet. Vi gør det slet ikke. Fortsat derude. Uheldige drenge. I spiller godt. Der er noget pres på jer. Jeg er ikke tilfreds med præstationen derude. Det er faktisk det, jeg siger til dem. Virker motiveret. Det er godt at se, boys. Og ja, lad os springe ud til anden halvleg. Nå, lad os se her. Highlight i kampen igen. Det er altså Cook på bolden her, der fører bolden med frem. Lad os se, han lægger videre til Solanke. Ej, kæmpe chance. Åh, den skal udnyttes. Får Jones spark her bagefter, og den bliver hættet over mål. Og de smækker den ind over, og de får altså også scoret. Vi er bagud til Birmingham, desværre. Åh, uheldigt. Ja, vi når det 66. minut, og der kommer et highlight her. Solanke lægger til Brooks, ud til Lerma, til Kelly, lægger til Smith, smækker den ind over. Rører altså helt over til Shane Long her, smækker den ind over igen, og Solanke får altså scoret. 65 minutter spillet, og jeg tænker, at det er det rette tidspunkt, at vi får lavet nogle ændringer nu. Der er nogle spillere trods alt på midtbanen, der godt kunne bruge en udskiftning eller to. Jeg tænker, vi tager en Billing ind umiddelbart, og det gør vi altså i stedet for Cook. Og så rører han altså ind og spiller den her form for central rolle. Jeg tænker faktisk, at han godt kan spille noget felt til felt. Det vil jeg ikke have noget imod. Shane Long, han har lige lavet en assist. I know. Ikke spillet den bedste kamp. Vi putter Balogun op på toppen. Og giver ligesom ham også en chance nu for at vise sig selv frem. Ellers ikke sådan super meget. Man kunne godt tage en Danjuma og tage en Jacob Murphy ind. Han kunne også godt gå ind og gøre en forskel. Så ja, 25 minutter igen. Vi kan sagtens gøre det her. Hvor altså i tillægstiden her, desværre 4 minutter lagt til i kampen mod Birmingham. Og det ligner, at vi får slut fløjt. Lidt skuffende måde at starte den her episode på med en uafgjort mod Birmingham. Der kunne vi sagtens have fået 3 point. Var også det bedre hold i dag. Jeg vil sige uheldigt, det var bare ikke vores dag. Det vil jeg faktisk gerne sige, fordi statsmæssigt, der gør vi det stadig rigtig, rigtig fint i kampen. Jeg ved egentlig ikke, om jeg sådan lige kan vise det nogle steder. Bare lige for at vise det sådan kort set. Men ja, altså vi dominerede egentlig super, super meget kampen. Og det kan vi også se heroppe. Altså 27 skud, 10 på mål, og vi formår ikke at score mere. Det var ikke godt nok, men vi må også bare have været uheldige, I guess. Ja, det er bare med at hurtigt komme videre. Vi møder Reading næste gang. Det er en tough opponent. Den ligger nummer 8 i ligaen lige PC, så det bliver en lidt større test end Birmingham, og der skal vi selvfølgelig steppe op. Det er trods alt på hjemmebane. Interne kamp i den her episode. Vi møder altså Reading, og der skal nogle ændringer, grund nogle skader, nogle der skal hvile lidt værd. Men begge vi starter på mål, så der er sådan en Jack Stacey på højre bakken i stedet for en Smith. Han har brugt lidt af noget spilletid, og han ser meget decent ud, så jeg tænker, at han får chancen nu derude. Cook og Carter Vickers kører ind i forsvaret, og det er grundet med FM har brug for at hvile. Kelly på venstre bakken, Lerma Wilshere kører vi på midtbanen, prøver med det. Jacob Murphy over på højre, Danjuma på venstre, Shane Long og Balogun op på toppen.
ikke så meget at sige. Lad os springe ud af det mod Reading og se, hvad der kan ske. Det er en ret tough opponent. De ligger trods alt nummer 8. Så de ligger deroppe og kæmper med os. Så det bliver en, det bliver en god test. Nå, hvad siger vi her? Vi siger ingen gæst som sådan. Og så siger vi, der er en grund til favoritter. Gå ud og sørge for, at de ikke er i tvivl om, hvorfor. Ja, jeg tænker ikke, der er så meget med at sige. De skal bare i gang med kampen. De skal løbe sig ind i det. Vi er på hjemmebane, trods alt. Så det lige før, den her skulle sættes til positiv. Men nu må vi lige vente. Reading har allerede første highlight her. Så er spørgsmålet, om det er noget lort for os, eller hvad det er. Lærmer han stjæler altså bolden. Lad os se, sender Balogun afsted. Den får Shane Long. Rammer stolpen. Ej, og så er det altså en kontra i stedet for, som vi får stoppet meget, meget fint. Og de får altså et highlight fra dødbolden. 3 minutter spillet. Og vi får en clearet. Jacob Murphy er stedet. Han plejer at være god en mod en. Lægger den op til Balogun. Oh, der kan brænde så mange chancer. Jeg forstår det simpelthen ikke. Og vi går altså til pause 0-0. Reading er faktisk kommet godt tilbage i kamp. Det er en meget 50-50 kamp. Det var også det, vi havde regnet med. Vi kan stadig vinde der. Fortsæt det hårde arbejde, så kommer det. Yeah. Vi må spille på den måde, resultaterne vil komme. Ja, lad os sige, vi vil fortsætte det hårde arbejde. Ja. Og så springe ud til anden halvleg og se, om der kan ske nogle ændringer. Fortsat highlight her, det er Reading, der sparker den ind. Vi er bagud efter 53 minutter. Chipper nærmest står Begovic, hvad det lige lignede. Det er fra et målespark. Ikke så godt, ikke så godt. Men der er ikke så meget at sige til det nu. Vi bliver nødt til at lave nogle ændringer nu, fordi der sker ikke super meget. Og både Shane Long og Balogun har en forfærdelig kamp. Jeg tænker, at vi tager Balogun ud over, så kommer Marcondes ind og får lidt spilletid nu og arbejde med. Og samtidig med det, så tror jeg også, at vi vælger at tage en Lærme ud. Ej, fordi Billing er halvskadet, det kan vi gøre. Det kan vi gøre. Vi tager det her som den eneste udskiftning lige umiddelbart. Lige umiddelbart Kuka til Danjuma, som ikke får den videre. Dog er det Reading nu. Og de lukker og slukker. Det er helt vildt, hvor kyniske vores modstandere kan være i forhold til, hvor ringe vi er offensivt i vores afslutning. Der er ikke så meget at sige til det. Nå, highlight, hjørnespark, lukker de og slukker her. Det var fandme tæt på. 92 minutter. Behøver vi virkelig et highlight FM? Kampen er slut, den er afgjort. Tænker ikke, der er så meget ved, at de scorer til 3-0. Lige umiddelbart. Men er ringkamp, og det kunne godt tyde på, at vi måske skal begynde at kigge på taktikker, før det sådan går helt galt. Om vi bare lige skal skifte lidt rundt, sådan, og hvem vi skal bruge hvorhenne. Om vi skal spille den her 4-3-2 hver kamp, eller om vi skal ændre over en 4-2-3 i en historie. Men ja, slutfløjt, tager på 2-0. En er fortjent nok, sådan statsmæssigt nej, men vi er bare ikke kyniske nok. Ud til den tredje kamp i den her episode. Vi møder Nottingham Forest, og vi er altså på hjemmebane. Den eneste problem, vi har med dem, det er altså, at de ligger nummer 3 i ligaen. Så man kan sige, hvis vi vinder den her, så ser det jo rigtig godt ud. Så går vi jo op og udligner, eller står i hvert fald lige med dem i tabellen. Det er en direkte konkurrent i hvert fald om playoff-pladserne, det er jeg sikker på. Men vi stiller altså op i en 4-2-3, vi er tilbage. Og vi stiller op med Begovic mål, Stacey, Cook, Mepham og Kelly nede i forsvaret, Wilshere, Lerma på midtbanen, Jacob Murphy, Danjuma på kanterne, Brooks på tieren, og så Shane Long op på toppen. Og så må vi se, hvordan det kommer til at gå i den her 4-2-3'en. Der skulle i hvert fald ske nogle ændringer, og nu må vi tage et sats. Og det er mod nummer 3 i ligaen, hvis vi taber det. Det vil ikke være verdens undergang. Lad mig sige det sådan. Det vil ikke være verdens undergang, men selvfølgelig det vil ærge mig, og det vil selvfølgelig også putte os et skridt bagud i forhold til playoff-pladserne. Men ja, lad os... jeg ved ikke, hvad jeg vil sige. Sådan, jeg forventer meget bedre præstationer i aften. Ja, virker motiveret. Det er godt. Det kan vi godt lide. Første highlight efter 6 minutter. Det er så Nottingham Forest på bolden. Vi stjæler den dog. Shane Long afsted. Jacob Murphy. Og fin start. Highlight her. Kelly på bolden. Ligger til Brooks. Kelly igen. Kommer faktisk tæt. Og ligger den ind over. Oh, Shane Long får scoret sit 8. sæsonmål i ligaen. Fremragende basser, som vi får mod Nottingham Forest. Come on. Vi har i hvert fald et highlight igen. Wilshere her. Danjuma plejer at være kongen af assist, så jeg må da gerne lige lave en lækker assist igen. Wilshere, eller må han score? Det må Lammers. Og der er underkendt. Hvordan kan det være offside? Hvad var der offside på? Er det Shane Long, eller hvad er der offside på? Der, eller hvad? Den gule er sgu da tættere. Oh my god. Har taget highlight igen. 31 minutter spillet. Danjuma, Wilshere, Brooks. Til Kelly. Smækker den. Og Stacey. Ligger til Murphy. Brooks. Lama. Nu må han gerne score snart. Og vi går også til pause. Vi får en 1-0 trods alt. Men vi har stadig haft mange chancer. Vi knytter nævne. Ej, vi så...
Jeg ved stadig ikke, hvad der er positivt og sådan negativt her. Hænderne i siden. Jeg er tilfreds med positionen indtil videre. I skal bare fortsætte derude. Come on, boys. Nu er det nu. Nu er det fucking nu. Og der er nogen, der er ved at blive trætte. En Wilshere. Burde man måske overveje, om vi sådan skal til at lige ved det 60. minutter, om vi lige skal skifte ham ud. Vi får i hvert fald highlight her. Der er Juma. Han plejer at være god til assist. Det får han ikke her. Bare ikke en kontra. Bare ikke en kontra. Lerma, Kelly, Brooks, Wilshere. Der ligger den. Åh, hvordan kan vi gå ned det noget mere? Fortsætter highlightet det virkelig? Åh nej. Hvorfor? Altså, er det deres første skud i kampen? Er det ikke det? Oh my god, altså hvordan kan alle jeg møder være så kynisk? Jeg fatter det ikke. Nå, vi tager en Brooks ud på højre kanten. Og så tager vi en Murphy ud. Og vi tager så en Marcondes ind på 10'eren. Og lader ham spille derinde. Og han får lov til at spille offensive midtbanespiller, som han gerne vil. Wilshere tager vi også ud. Billing tager vi ikke ind. Fordi at umiddelbart, eller hvad, ligner det, han er klar, mangler skarphed. Jeg ved ikke, om det vil være smart. Ej, Wilshere, han må klare sig. Han må klare sig lige for nu, og så må vi køre sådan her. Hjørnespark, Danjuma smækker den ind over. Og så er der en kontra. I swear to God, hvis de scorer på den her. Jeg knækker det hele foran mig. Det var tæt på. Det var eddermame tæt på. Men Marcondes får den stoppet. Nej, det bliver sgu heller ikke her. En uafgjort igen. Men det er så selv mod nummer 3 i ligaen. Det er ikke, jeg vil ikke sige det var. Men igen, kig på statsene. Statsene, hvordan kan vi være så ringe foran målet? Jeg forstår det ikke. Men jeg vil egentlig sige sådan, jeg er tilfreds med præstationen. Fordi de gjorde det godt, kom bedre tilbage. Men stadig kynisme. Sådan, det er helt vildt, hvor dårligt vi er for målet. Indtil den sidste kamp i den her episode, der er kommet små ændringer. Det er faktisk de to centrale, vi har valgt at ændre på. Faktisk tre, må det vel være. Wilshere vil også røde. Billing er i hvert fald kommet ind som felt til felt, mand. Marcondes starter på 10'eren, og så Solanke kører sig op i angrebet. Det er bare for at rotere, og det er netop også bare for, at vi får nogle... Der er noget nyt energi ind. Hvad fanden man skal kalde det. Det er egentlig fordi at Shane Long blandt andet har brug for at hvile. Så det er mest af alt også derfor. Nå, lad os springe ind til det. Vi møder Rotherham. De ligger pt. Ned i nedrykningszonen. Vi skal meget gerne ud og dominere den her. Det må gerne være lidt mere direkte. Der er ikke så meget at sige. Den skal vendes skal. Vi knytter næverne, og så siger vi, vi er favoritter, og så går på banen og giver fans noget jubel over. Ja. Yeah. Jeg forventer at se en kvalitetsafslutning i dag. Jeg forventer, at I tager kontrol. Og jeg forventer solidt defensivt. Der er ikke så meget mere at sige. Nu skal vi vinde den her kamp. Nå, vi går til pause. 0-0. 0 highlights i første halvleg. Så jeg ved ikke lige, sådan, hvad jeg skal sige. Jeg hænder ikke over, at jeres position bliver med at spille. Det er tid til, at alle står fast. Hvad I har tilbage. Fortjener at vinde den kamp, så lad os gå ud og gøre det. Ja, der er ikke så meget mere at sige. Nu skal vi ud, og så skal vi tage nogle highlights. Altså, der skal virkelig... Skal vi ikke lade andre boller på suppen snart, eller så bliver jeg godt nok lidt chokeret. Det kunne også godt være, at Danjuma måske skulle tage ud 60 minutter spillet, godt og vel. Ja, lad os skifte ham ud nu i hvert fald. Og vi kan tage Danjuma ud, og så kunne vi tage Jacob Murphy derover og så spille en Brooks på højre kanten her til sidst. Ja, det tænker jeg bare. Han er lidt nervøs, så jeg knyder nævnen. Jeg tror på, at du går derud og gør en forskel. Virker motiveret. Ja tak. 72 minutter igen. Vi prøver på nogle ændringer igen. Stacey rød, Smith rød på højre bakken. Det lyder måske også lidt kogt, at jeg vælger at gøre det, men det gør jeg egentlig. Solanke har spillet en lindig kamp. Balogun rører op og ligger derop. Og ellers så tror jeg, vi lader det blive, som det er lige for nu. Balogun han er også nervøs. Vi giver også ham en team, tror jeg. Jeg vil se en god præcision, jeg tror på dig. Jeg tror på jer. Så går du, kom nu. Første highlight i kampen. Kelly lægger den til Marcondes. Jacob Murphy. Billing lægger en lampball over til Brooks. Han holder den inde. Han smækker den over. Og den ligger der. Balogun gør det 78 minutter igen. Åh, hvor er det vigtigt. Vi går ned balanceret. Tager det stille og roligt. Og ja, forlej mere holdet stadig. Kelly, han er helt død. 84 minutter. Nej. Altså, hvordan... Please. Please. Oh my god, Marcondes. Det er bare fucking løgn. Altså, men jeg kan ikke... Nej. Nå, ryk kort til Marcondes. Der er ikke så meget at sige. Vi bekræfter det. Og vi har lavet lidt om, så vi ikke kører med nogen angriber her til sidst.
Og så må vi håbe, at drengene kan køre det hjem. Et minut, og der bliver flot af, og vi vinder 1-0. Ja tak, det var der brug for. Den var der virkelig brug for. Er du sindssygt, Marcondes, hvad er det, han laver? Han får endelig en start, og så gør han det der. Jeg aner ikke, hvad jeg skal sige. Men godt gået, det var en god sejr. Og videre med det, og så er den egentlig ikke længere. Vi fik en sejr den her episode. Det var fandme vigtigt. Er du sindssygt, hvor var det vigtigt. Men ja, vi slutter episoden af. Stadig i playoff-pladserne. Vi ligger nummer 5. Det er ikke skidt. 4 point væk fra top 2. Men trods alt også 2 point væk fra selvfølgelig at ryge ud af top 6'eren. Så det er ikke dumt overhovedet. Episoden lød på 2 uafgjorte. En sejr og et enkelt nederlag. Så det er heller ikke verdens undergang. I næste episode, som så er i morgen, der møder vi Preston, vi møder Barnsley, vi møder Swansea, og vi møder Huddersfield. Så virkelig nogle bundbrag, vi skal ud i her. Så det kunne godt blive potentielt en god episode igen, men det kan også blive en episode, vi nemt kommer til at skuffe. Anyways, så vil jeg sige tak, fordi I gad os med. Husk at smide like, hvis du kunne lide den. Subscribe, hvis I er nye. Og ellers, vi ses selvfølgelig i næste video.